Paul Falk Hagen, født 19, marts 1920 i København, død 19, maj 2003 i Nakskov, var en dansk skuespiller. Han blev uddannet fra Frederiksberg Teaters elevskole 1944-1945, men debuterede allerede i 1944 som revyskuespiller på Riddersalen på Frederiksberg. Fra 1945-1951 var han knyttet til Aarhus Teater og havde 1951-1952 engagementer på Nørrebros Teater, på ABC Teatret 1952-1953 og FIF Ferievyen 1953, hvor han fik et gennembrud med visen Lille Liselet på tråd, Skolescenen 1953-1954, Cirkus Ib 1954, ABC Teatret og Frederiksberg Teater 1956 og nok engang på Riddersalen i 1957, siden en lang række roller på Det Nye Teater og på Folketeatret. I 1972 blev han knyttet til Det Kongelige Teater, hvor han frem til 1987 blev kendt for sine mange mundrap Holberg-roller. Efter 1987 valgte han at arbejde freelance. Det blev til Blakstedturnéen, Holbæk Egnsteater, Det Danske Teater, Betty Nansen Teatret, Privatteatret og Det Nye Teater. På tv optrådte han også i en lang række roller. Mest kendt er dyrehandler Clausen i Huset på Christianshavn. I sit første ægteskab var han gift med skuespillerinden Asta Esborg Andersen, med hvem han fik sønnen, skuespilleren Esborg Hagen. I sit andet ægteskab var han gift i 25 år med Gurli, med hvem han fik datteren Susanne. Kilde mangler. Fra 1992 boede Paul Hagen sammen med sin hustru, balletpædagogen Alice Martens.